Ja, så fik vi også brugt alt vores træ. Det går på, ja, det skulle. På et tidspunkt så er der jo ikke mere, men hvad pokker gør vi nu? Hvad gør vi så? Hvis det ikke er mere træ, så er der ikke noget som helst tilbage. Hvad gør vi? Jeg har fået en god idé. Jeg spørger min gode ven. Ja, min gode ven. Jeg kan forstå, at du har et problem, som jeg godt kan være med til at løse for dig. Ja, jeg har nemlig et problem. Vi har ikke mere træ. Vi har slet ikke mere at gøre godt med. Så er der jo ikke noget, der går godt, vel? Ja, hvis vi ikke har mere træ, ja, så har vi jo ikke noget brændstof. Så har vi jo brugt noget andet, ikke også? Og hvad kan vi så bruge, hvad? Kan du svare mig på det, min ven? Det ved jeg ikke. Altså, jeg er jo vant til, at vi bare bruger træ, ikke? Så, jeg ved det ikke. Så, som der står i den her bog, jeg på mystisk vis lige pludselig har fået fat i, ja, så er der noget, vi har her i England, som det ikke har så meget af andet sted i verden. Så udover at vi har masser af penge, hvad søren er det så, vi har, var min dreng? Ja, det er godt, min dreng, det er godt med dig. Men det er kul, jeg snakker om. Det er kul. Altså, med kul, der kunne vi kunne bruge kul som drivkraft, vi kunne bruge det som brændstof. Så vil vi begynde at lave kulmaskiner, min dreng, og så er det, vi begynder at være rigtig med, ikke? Og vi har jo penge. Jamen kul? Har vi masser af kul her i England? Har vi det? Og hvad kan man bruge kul til? Hvorfor er kul så godt? Kan det virkelig bruges som brændstof? Kul, det kan bruges til en masse ting, min dreng. Ja, altså, det kan jo bruges, som jeg har sagt før, det kan jo bruges til, at vi kan lave dampmaskiner, ikke også? Og altså, hvis vi først begynder at lave maskiner, ja, så begynder vi også at lave fabrikker. Og det er noget, folk de er interesseret i. Det kan jeg godt fortælle dig. Og for at være helt ærlig, hvis jeg nu skal være helt ærlig, så jeg forstår det altså ikke. Altså, jeg er ikke helt med. Jeg forstår det ikke. Altså, det der sker, hvis vi får fabrikker og maskiner ind til byen, så begynder landmændene også at flytte ind. Og det kalder vi urbanisering. Og fanden kom ham den lille fra? Ved du hvad, der er en lille mand. Jeg sværger, jeg har haft en militærpistol, ikke? Jeg har skudt kuglerne af dig, mand. Så nu er jeg jo landmand, ikke også? Og for at være helt ærlig, så vil jeg med glæde arbejde med det der kul, du snakker om. Og så vil jeg faktisk ret i, at så vil jeg tage hele familien og flytte med ind til byen. Og jeg kender også nogle gode gamle venner, altså dem, der også er landmænd. De kunne tænke sig at gøre det samme, det er jeg helt sikker på. Helt sikker. Alle sammen, jeg er fra fremtiden. Jeg kommer for at fortælle jer, at det er som den fulde mand, den lille dreng. Og landmanden fortæller jer, at den rigtige vej at gå, det bliver i fremtiden kaldt industrialisering. Det ved jeg kommer fra fremtiden. Selvdestruktion om 3, 2, 1. Nå ja. Det vi så kunne bruge den her film til, det var, ja, vi har simpelthen fundet ud af, hvordan industrialisering startede. Hvordan lille knæk spørgsmål, det blev til den hele store sandhed.